vil gerne forklare om sinusrelationen, hvor vi bruger de her to opskrevne ligninger, som er sinus til en vilkårlig vinkel, divideret med modstående, eller lige med modstående, divideret med hypotenusen, og så har vi omskrevet den til sinus til en vilkårlig vinkel, gange hypotenusen lige med modstående. Og det vil vi bevise ud fra nogle trekanter. Først har vi en vilkårlig trekant. Det behøver ikke være en retvinklet trekant, som man typisk forbinder det med. Vi har bare en vilkårlig trekant, hvor vi kalder vinklerne A, B og C, og siderne lille c, lille a og lille b. Og så laver vi en højde, så vi får to rette vinkler. Vi deler på højden, så det hedder H og H, og vinkel A, vinkel C, lille a er siderne. Og så vil vi gerne udregne vinkel A, for eksempel til at starte med. Så vi siger sinus til vinklen A lige den modstående til vinklen A, det er H, og hypotenusen, det er C. Men man kan også for eksempel udregne højden H ved at sige sinus til vinklen A gange C, som er hypotenusen, lige med højden H, som er den modstående, ligesom vi har opskrevet heroppe. Disse beregninger kan man også bruge til vinklen C, hvor man bare indsætter vinkel C i stedet for, og C det rettes til siden A. Vi vil nu bevise, at man kan bruge sinusrelationen til en stumvinklet trekant, som ser således ud. Altså, vi har ikke nogen ret vinkel og kan ikke bruge sinus lige umiddelbart. Men og vi vil godt finde den her vinkel, som vi kalder vinkel C. Så kan vi indsætte en ret vinkel ved at lave en højde her, som normalt også vil være en højde i en stumvinklet trekant. Og derved får vi en ret vinkel. Bruger vi til at udregne C, bruger vi denne her vinkel, som vi kalder vinkel V. Og derved har vi 180 grader. Så går vi op her. Og så udregner vi ved at sige sinus til vinkel V, altså den der vinkel, lige vi kalder den her side A, og vi kalder den her side for H. Ved at sige modstående, som er H, divideret med hypotenusen, som er A, så sinus til vinklen, altså den her vinkel, som vi godt vil starte med at finde, og så siger vi for at finde vinkel C, siger vi 180 grader, for det er jo det, der er det hele, minuset sinus til vinklen V, som vi lige har fundet her ovenover. Som er lige med sinus til vinklen C. Og derved har vi bevist, at man kan bruge sinusrelationen til en stumvinklet trekant. Her har vi sinusrelationen, og den vil vi bruge til at udregne en af værdierne. Hvis man bare kender to par, eller et par, som enten hedder lille a, store a, lille b, store b, lille c, store c. Det kan for eksempel vise ved, at vi kender værdierne lille a, store a, og så kender vi store b. Så ser vi ned sinus til vinklen store a divideres op i lille a ganget med sinus til vinklen B, og det er lige med siden B, og derved har vi fundet siden B. Det kan gøres ved de andre også, hvis man kender et par, altså to ens bogstaver.